Hej Peter. Vi har vores udgangspunkt er 2 punkter, x1, y1 og x2, y2. Og for at finde a og b på for en eksponentiel funktion, altså en stigende funktion, så skal vi bruge de her to funktioner. A er lige med x2 minus x1. Så skal vi så sige y2 divideret med y1 og finde ud af, hvor mange gange vi skal gange det med, for at det går op i sig selv. Og den her funktion, b er lige med y1 divideret med a, og så x op i x1. Og a, det er så den her funktion, som vi så finder ud af her. Lad mig så prøve at komme med et eksempel. Lad os sige, at x1 er 2, x2 er 3, og y1 er 2, og y2 er 3. Og de tal skal vi så sætte ind i formlerne, som jo var de her to formler. Og det skal jeg så prøve at gøre nu. Det prøver jeg så at gøre. Okay. x2, det var det første. x2, det var 3. Så der siger vi så 3 minus x1. x1, det var 2. Og så det her tegn. Og så y2, det var 3. Og så var det divideret med y1, som var 2. Ja. Det prøver vi så at regne ud. Det vil være smart at lave på en lommeregner. Så det prøver vi lige at gøre på en lommeregner. Så man kan se det her. Det kan man ikke rigtigt. Jeg prøver lige. 3 minus 2. 3 divideret med 2 er lige med, jeg ved ikke om man kan se det, 0,55. Så det er 0,55. Og dermed har jeg fundet mit a. Nu skal jeg så finde mit b. Og det var så y1. y1 det var 2. 2 divideret med a, det var så 0,55. 0,65 i først i x1, og x1 det var 2. Det prøver vi så også at regne ud på lommeregneren. Skynder mig lige. 2 divideret med 0,55 i anden. Det er 6,6. 6,61. Og så har jeg fundet mit b. Sådan finder man a og b på en eksponentiel funktion ud fra 2 punkter. Hej.